Rigsfællesskabet er en betegnelse mellem de tre dele af det danske kongerige: Danmark, Grønland og Færøerne. Men i dag vil vi snakke om Grønland og hvilken indflydelse Danmark har haft gennem tiden. Først vil vi gerne spole tilbage i tiden for at lære mere om Grønland, inden Danmark fik magt. Og så vil vi også fortælle lidt om, hvordan Danmark koloniserede Grønland. Der har været tre store indvandringer igennem Grønlands ældre historie. Det alle tre inuitkulturer har til fælles er, at indvandringerne er sket fra vest. Det vil sige fra lande som Canada, Sibirien og Alaska. Efter krydsningen af havsiden ved Nordgrønland har inuitterne spredt sig sydpå, både på den østlige og vestlige side af Grønland. Inuitterne fra Sakak-kulturen jagede med bue og pil på land, og om sommeren så boede de i tørvehytter. Den næste indvandring på Grønland var Dorset-kulturen, som udvidede jagten til at omfatte både hvalros og sæler. Jagten blev dog stadig gjort fra land eller fra havisen. Den næste indvandring på Grønland var Thule-kulturen, og der blev der altså medbragt kronebåd, kajak, harpun og ikke mindst hundeslæde. Den nuværende befolkning på Grønland er direkte efterkommere af Thule-folket. Det var den første kultur, der havde direkte kontakt med nordboerne på Grønland. I 1986 tog en masse nordboere til Island for at emigrere, men da Erik den Røde blev udvist fra Island grundet af kriminalitet, tog han til Grønland, hvor han desværre så, at landet var dækket af is. Derfor navngav han det Grønland for at få flere folk derover. Nordboerne var landbrugere, som dyrkede korn og havde kvæg. Der gik dog ikke længe før, at der ikke var flere nordboere tilbage. Grunden er stadigvæk uklar, men man gætter på, at de er taget væk fra Grønland igen på grund af klimaforandringerne, som gjorde, at de kunne dyrke deres korn længere. Grønlands kolonisering startede i 1721, mens Danmark og Norge stadig var i union. Her havde den norske præst Hans Ede fået lov af Frederik IV at tage til Grønland og gøre dem kristne. Hans Edes mål var at finde efterkommerne af nordboerne på Grønland. Det skete dog ikke. I stedet for så boede han altså på Grønland i 15 år, hvor han udbredte kristendom blandt inuitterne. Efter Hans Ede var det altså hans egen søn Poul Ede, der tog over på Grønland, hvor han altså satte i gang en stor handel. Siden 1500-tallet var jagten på hvaler i Grønland meget populær blandt europæerne. Der var en slags handel, hvor at grønlænderne gav europæerne skind fra f.eks. sæler, og grønlænderne så fik våben, krudt og stoffer og perler fra europæerne til gengæld. Men nu der handlede koloniseringen altså ikke kun om at gøre grønlænderne kristne, men også om, at Danmark gerne ville styre over handlen. Det sidste skridt i Grønlands kolonisering skete i 1776, da den kongelige grønlandske handel officielt fik monopol på alt salg og køb i Grønland. Monopol, det vil sige, at Danmark havde fuld ejerskab og styrke over alt handel på Grønland. Men det skete altså kun frem til 1950. KGH var den eneste myndighed, der administrerede Grønland, indtil Grønlands styrelse blev oprettet i 1912. Efter 2. verdenskrig tog det dog en stor drejning, da FN lavede en aftale om, at alle kolonier skulle afskaffes. Dette ændrede Danmark dog først i 1953, hvor de gjorde Grønland til ATM i Danmark. Det indebærer, at alle grønlændere får dansk statsborgerskab. Danmark vedtog det, der hed G50-politikken, der gjorde, at grønlænderne fik de samme vilkår som folk i Danmark, såsom sundhedsvæsenet, undervisningsministeriet og mange nye boliger. I 1960'erne lavede de så det, de kaldte for en G60-politik, hvor de ville ændre Grønland mere og mere, og flyttede mange grønlændere til større byer i stedet for de små huse, som de var vant til. Og mange danske arbejdsfolk flyttede også til Grønland. Det medførte, at Grønland fik mere sociale problemer, fordi der var alle de her store og pludselige omvæltninger. Grønlænderne havde altså et stort krav om hjemmestyre i 1960'erne og i 1970'erne, og det endte de altså med at få i 1979. Grønlænderne fik dermed ansvaret for en række administrative områder. Fordi at Grønland fik selvstyre, blev der lagt rigtig meget fokus på Grønlands kultur og sprog. Og siden 1980 har grønlandsk altså været hovedsproget i Grønland, både officielt og i skolerne, hvor at dansk har været det første fremmedsprog. Den 21. juni i 2009, hvilket altså også er Grønlands nationaldag, der gik de fra hjemmestyre til selvstyre. Det vil sige, at de havde styring over alt, undtagen valuta, forsvar, udenrigspolitik og retsvæsenet. Grønland blev altså endelig anerkendt som et folk, der gradvist ville overtage flere og flere ansvarsområder. Så for kort at opsummere, så har Danmark gennem tiden altså rigtig gerne vil have magt og kolonisere Grønland
Først var det for at gøre dem kristne, men efter var det så også for at overtage handlen på grund af de penge og ressourcer, de kunne få ud af det. Danmark har altså fået og mistet magt gennem tiden, men Grønland er ved at være rimelig selvstændig nu. Grønland er dog stadig afhængig af Danmark, da det er så stor en ø med så lille et folk med begrænsede arbejdsmuligheder, hvilket gør det hårdt for deres økonomi. Derfor er de stadig afhængige af de penge og hjælp, de får fra Danmark. Det var så det, vi havde om Grønlands historie til jer i dag. Jeg håber, I lærte noget. Tak fordi I så med.